Faglig fordybelse hører jeg mest som et Christine Antorini-ord, et buzzword i forne tider. Der havde vi for eksempel til det, som blev kaldt for periodelæsning, en afgrænset periode i kulturens eller litteraturens historie. Der havde vi et semester. Der kunne man tale om faglig fordybelse. Ikke? Altså at man finder ud af, at her er det godt at være, og her dvæler vi så et stykke tid. Ja, hvad betyder faglig fordybelse? Mit problem med det ord, jamen, det var, at da det dukkede op og blev, så vidt jeg husker, også en del af skolens værdigrundlag, jamen der kunne jeg da godt nikke til det, men jeg følte en vis lede ved selve ordet. Men altså, hvis jeg prøver at abstrahere for den her lede, så kan jeg da godt skrive under på det. Hvis man definerer det som det, at man altså med faglig fordybelse forstår, at man er parat til at forlade denne her verden en stund for at træde ind i en anden verden, nemlig fagets verden. Altså er man parat til at lide afsavn, at sige farvel til sociale kontakter, eller til at tænke på, hvad skal man have at spise om aftenen. Men det rejser jo så, det er jo alligevel man kan sige en temmelig blød definition, som jo sørger kan omfatte hvad som helst. Gælder faglig fordybelse også det, at man sætter sig ned og lærer et verbum uden at have en uregelmæssigt verbum, eller skal det være noget med, at man er meget selvstændig og problemløsende. Der hælder jeg måske mest til jamen at lære et verbum udenad og virkelig være koncentreret om det, det er også faglig fordybelse. Jeg synes måske det andet kan være lidt, at man ikke ser sammenhængen mellem rugbrødsarbejdet og så de mere sådan store ting, at der er en sammenhæng mellem begge dele, og man ikke skal foragte det ene for det andet. Det er det der med, at man træder ind i en anden verden og er parat til at gøre det. Og ja, man kunne simpelthen også oversætte det mere banalt til koncentration om faget og være koncentreret. At man lukker andre ting ude, Facebook eller kontakten til kammerater. Faglighed er for mig det at kunne genkende et områdes viden, kunne være nysgerrig i forhold til det, kunne se, at der er nogle metoder, som knytter sig til det vidensområde, og det at kunne se, at der også er nogle grænser for det, at det møder noget andet et andet sted. Altså det vil sige, at afgrænsningen er usikker, og noget vi stiller spørgsmål ved, og det er en del af et fags identitet, at det er sådan lidt amorft og bevæger sig. Og jeg synes, faglig fordybelse, for nu at vende tilbage til det ord, det vil for mig handle om, at man er i stand til at arbejde eller være fordybet i det faglige, enten på det praktiske niveau, på et teoretisk refleksivt niveau, måske på et diskuterende niveau, på et niveau, hvor man kan se, nu er jeg i færd med at anvende fagets metoder. Der knytter sig nogle forståelser til mit fag, og det er dem, jeg bruger nu, når jeg taler med dig eller løser den her opgave. Man kan også sige det på en anden måde. Faglig fordybelse er, når man både bliver stimuleret praktisk og teoretisk i et fagfelt, og bliver tilbudt forskellige tilgange til det, og på den måde kan forstå et fags dimensioner, både som noget praktisk og noget begrebsligt, noget vidensmæssigt. For mig er faglig fordybelse, når jeg kan få lov til at komme længere ned i et fag, end bare, måske også bare hvad pensum siger, man skal ned i. Altså det, at man får nogle sidehistorier på, hvor man kan sidde og få en eller anden relevans på det. Men så er der også noget med, at man kan bruge det. Og det, at man
Jeg synes, det er ret vigtigt, at man kan få lov til at stille spørgsmål. At man ikke bliver begrænset af, at det skal du ikke lære. I religion oplevede jeg det, at nogle gange, når man får sat nogle teorier på nogle ting, og altså nogle af de ting, som man ved i religion, at der findes forskellige religioner, og hvordan de forholder sig til hinanden. Men når du kan få lov til at, altså specielt analyseredskaber, synes jeg var interessant at få på religion, og på de forskellige religioner, hvor jeg følte, at der var religion lige pludselig mere end bare sådan et eller andet abstrakt diskussionsfag, men at der var rent faktisk noget, hvor man kunne, altså hvor du kunne fordybe dig i det og putte nogle modeller på, og at det blev mere end bare sådan, at man kan snakke sig ud af det.